Her har vi en mikroorganisme. Noget, der ligner en fisk. Det første dyr på land. En abe. En lidt klogere abe. Og her har vi så til sidst August. Han kan godt lide at cykle og spille dart. August er 21 år og skal læse naturvidenskab på Roskilde Universitet. Naturvidenskab på RUC er en unik forskningsbaseret uddannelse, hvor August kan uddanne sig inden for blandt andet biologi, kemi, matematik og fysik, og hvor han ikke bare kommer til at sidde og læse i en lærebog fra A til B. Her kommer han til at arbejde med samfundsrelevante problemstillinger i mindre projektgrupper, hvor han får mulighed for at bedrive sin egen forskning, og gennem denne også skabe kontakter til erhvervslivet. Projektarbejdet på RUC giver August mulighed for at gå i dybden med sin undervisning og målrette sin uddannelse i præcis den retning, som passer til hans interesser og fremtidige jobønsker. Gennem projektarbejdet opnås der praktiske erfaringer med de enkelte fags teoretiske problemstillinger, og August får mulighed for at omdanne sin akademiske viden til håndgribelige og anvendelige resultater. Men studiet er meget mere end blot kemiske forsøg og eksperimenter på aber. August fra RUC også mulighed for at kombinere sine naturvidenskabelige kompetencer med andre retninger inden for samfundsvidenskab og humaniora, som f.eks. journalistik, virksomhedsledelse, kommunikation eller et af de mange andre fag, som RUC tilbyder. Så i teorien kan August f.eks. blive den første molekylærbiolog inden for filosofien, eller den første fysiker inden for performance design. Og hvem ved, hvad det kan føre til?